Vi er glade for at kunne præsentere vores nye business-to-business webshop. Med denne webshop bliver det lettere og mere bekvemt for dig som kunde at handle med os, når du ønsker det. Du kan enten gå ind via vores hjemmeside eller direkte på adressen webshop.btx.dk. For at registrere, hvilken kunde der går ind på shoppen, beder vi dig indtaste dit brugernavn og password, som du modtager per mail. Hvis du handler med flere af vores mærker, kan du på denne side vælge, hvilken webshop du ønsker at se. Dette er butiksvinduet. Du har nu mulighed for at vælge mellem følgende kategorier. For at give et indtryk af, hvor let det er at bruge vores webshop, vil vi nu vise, hvordan et køb gennemføres. Klik på den kategori, du ønsker at se, og vælg den style, du gerne vil købe. Her ser du al relevant information om stylen, sortiment, boksstørrelse, farver, image, billeder med videre. Vælg Buy Product og gå derefter videre til indkøbskurven. Herfra kan du enten gå tilbage og fortsætte med at handle, eller du kan afslutte din ordre. Vi beder dig tjekke, at fakturerings- og leveringsadresse er korrekte. Klik nu Proceed to Review. Denne side opsummerer din ordre samt adressedata. Hvis alt er korrekt, klik så Confirm Order. Vi har nu modtaget din ordre og siger mange tak. Du vil modtage en mail med ordrebekræftelsen, og du kan også vælge at printe den direkte fra denne side. Du er velkommen til at fortsætte med at handle, eller du kan logge ud og i stedet vende tilbage næste gang, du har brug for nye styles og inspiration. Det er lige så simpelt, som det ser ud. God fornøjelse med din fremtidige webhandel.